Ja, du skal... Kom her til far. Går det godt? Kom her til far. Kom, skat. Ja, kom hen til far, skat. Er så langt på sulterne. Som alle. Hej, skat. Ja, ja. Kom hen til far. Kom, skat. Ja. Hej, far. Kom hen til far. Hej, skat. Kom med dig til far. Ja, ja. Ja, far kommer hjem. Ja, ja, far kommer hjem igen. Kenzo, ja. Går det godt, ja? Hej, skat. Det synes jeg, Nelle, hun kunne holde sin mund, hun rent faktisk kunne høre, hvad du sagde. Hej. Hej, skat. Hej, Chanel. Hej, skat. Hej. Og Kenzo siger, kom hen til far, ikke? Ja, ja. I er gode af I. Ikke? Kom, skat. Kom.